Nu kommer den ret kedelige pige Christy, som skal fortælle om sig selv. Hej. Hej, jeg hedder Christy. Jeg er 11 år. Altså, jeg elsker fest. Det er det bedste. Når jeg elsker fest, det var det bedste i verden. Jeg elsker drenge. Drenge er det bedste. Nå. Nok om mig. Drille er ret irriterende. Og det irriterer mig, hun er irriterende. Nå, men hun er også sjov. Sjov gang med dem. Hvis man kan holde hende ud. Nå, men fred til nisser. Nå. Fred være julemanden. Jeg troede hun havde julemanden. Nå. Nok om drille. Nå, men altså, som jeg sagde, jeg elsker drenge, jeg elsker at feste, men det jeg hader at drille, der driller. Det er derfor hun har fået sit navn Drille. Fordi hun er så pænt irriterende. Fred være nisser og julemanden!